Godmorgen alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Anna! Hej! Hej! Velkommen til den sidste dag! Ej, det er faktisk lidt trist. Ja, det er faktisk. Jeg vil helst ikke hjem til regnvejr. Der er mega meget regnvejr i København. Men nu skal vi lige nyde den sidste dag. Ja. I dag skal vi jo lave mange spændende ting. Men først skal vi lige have mormad. Det skal vi. Skal vi sole os lidt? Og jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal bagefter. Lidt senere i dag skal vi have meget spændende. Venter lige med at sige, hvad det er. Men I kan nok se det på thumbnailen. Lige meget. Vi trækker spænding. Vi skal have noget mormad. Her sidder vi sammen med vores sunde mormad. Er den god i dag? Mm. Altså, jeg skal virkelig lave den her, når jeg kommer tilbage til Danmark. Meget lækker. Og så har vi fået også en juice. Hvad hedder den? Immun. Du kan gerne være godt for immunforsvaret. Skål for immunforsvaret. Jeg vil faktisk ikke have vodt hår. Jeg ved ikke, hvor jeg gør det her lige nu. Det er very cold. Nu er planen bare at ligge og sole os. Og nede det sidste her. Overvej, hvor flot alt det her er. Hej, Hanne. Hej. Vi ligger bare på de her to og steger. Og jeg har det så varmt, men jeg elsker det. Jeg tror, at jeg kan få lidt søvn måske. Ja. Yeah. Hvilket er lidt farligt, fordi så bliver jeg nok solbrændt. Altså, Hanne, hun er blevet så tan. Jeg forstår det ikke engang. Jeg er sådan totalt bleg i forhold til hende. I ved det forhåbentlig allerede, jer derude. Mika og jeg, vi lancerer vores helt eget smykke og urbrand lige om lidt. Måske er det faktisk allerede lanceret, når den her video kommer ud. Det er den 30. september nemlig. Forestil mig faktisk, at ugerne er live nu. Jeg tænker at skrive en masse mere info om det nede i beskrivelsen, men kan altså købe det inde på dit urs hjemmeside, ditur.dk. I dag har jeg det her lyserøde på, som jeg simpelthen synes er så smukt. Vi har også for eksempel det her. Vi har også det her, I ser her, og Hanna har det her i guld på. Så er der selvfølgelig også herre- og drengeuret, så smut ind og tjek det ud. Jeg har lige siddet og skrevet sådan nogle små sedler, fordi jeg skal lave nogle TikToks, hvor jeg svarer på nogle af jeres spørgsmål omkring vores uger og første kollektion. Blandt andet sådan, hvor meget det koster, og jeg kan fortælle jer, at kvindeugerne, de koster 995, og herreugerne koster 1195. Og det er altså en sindssygt god pris i forhold til kvaliteten. Blandt andet kan jeg også sige, at de har japansk urværk, og Japan er faktisk nogle af dem, som laver de bedste kvarts urværker. Men nu vil jeg lige ned og lave de her TikTok, så folk på TikTok også kan få besvaret de her spørgsmål. Jeg er i fuld gang med at filme videoer. Det går super godt. Nu skal jeg bare lave den sidste, og det er simpelthen at svare på spørgsmålet, om man kan få ugerne til børn, eller om det passer børn. Det her spørgsmål går også rigtig meget igen, for de her to uger, de kan i hvert fald passe til børn. Hvis man har et lidt mindre håndled end mig, så kan man altså også passe linkerne som børn. Okay, jeg tror, det var super det der. Har du bestilt dansk vand? Ja. Sådan. Tænk, at man kan få dansk vand i Tyrkiet. Jeg var seriøst så bange for, at jeg lige havde mistet min mobil. Men bare rolig. Den var ikke mistet. Jeg havde bare glemt den ved en anden solseng. Jeg føler bare, at hvis alle de billeder, vi har taget på natur var væk, så ville jeg virkelig blive ked af det. Eller i det hele taget bare miste min mobil. Så er der frokost. Og det er simpelthen så lækker. Det er sådan noget buffet-agtigt noget. Vi har bare taget lidt af hvert. Der er også dessert. Jeg tænker også, vi skal smage noget dessert efter. Det skal jo helt klart. Så vi kan også det sammen. Og det er så godt til os. Jeg skal også lige smage. Hvis I ikke ved det om mig, så elsker jeg finer. Der går lige dadler. Dadler kan jeg også noget. Ikke så meget i min mund. Der har vi noget kage her. Ja, det er god. Vi har også en mega flot en også her. Au, skal man lige også lige have. Ja da. Men vil det godt? Ja. Ej, god konsistens. Vi har også lige bestilt et par kopper kaffe, så tænker vi nok snart at tage hjem af og gøre os klar til det store. I ved det nok allerede, faktisk. Okay, det vi har haft som overraskelse i dag, det er, at vi skal have en tattoo! Og jeg har allerede en tattoo på foden, men den skal tegnes op. Jeg er så bange for nåle. Har jeg fortalt det? Jeg har en frygt for nåle. Okay. Sidste gang jeg tog en blodprøve, så besvimede jeg, for jeg er bange for nåle. Så lad os se, hvad der sker. Det er sådan en lille tynd en. Man lægger ikke mærke til, at det er nåle. Okay, vi skal lige vise, hvad vi skal have. Jeg skal have en tattoo. Det er lige bagpå der. Jeg skal have den her. Lige her. Skal have en lille fin blomst. Og jeg er så bange for, at jeg mister min fod. Det er basically den her tattoo, jeg skal have, men så bare sådan bag på ryggen. Jeg skal have den her, hvis man kan se det. En lille fin blomst. Ja, den er cute. Så vi får begge to en blomst. Ja, fordi vi skal huske vores tur her i Tyrkiet. Og en blomst skal symboliserer mange ting. Og vi er begge to blomster i hinandens liv. Præcis. Og faktisk, jeg vil lige sige, at mit navn er jo også et blomsternavn. Yeah, Jasmine, det. Og min mor kalder mig altid for hendes lille blomst. Min mor, hun kalder mig bare for møgeunge. Vi skal faktisk afsted nu, fordi vi kommer basically for sent. Så er vi kommet hen til tattoo-stedet. Er du nervøs? Jeg har lidt så grædet. Han er i gang med at tegne min tattoo op. I skal lige se, hvordan det ser ud indtil videre. Han er i fuld gang her. Det bliver da mega cute. Okay, nu har han printet det ud. Det er blevet mega godt. Vil du gerne have den lige her? Er det godt? Det er lige bag stropperne her. Det skal ikke være på den her side, vel? Så det ikke mærkeligt ud? This is better, ja. Yeah. Okay, det har jeg så heller ikke fortalt. Mika ved så intet om, at jeg får en tattoo. Det er det, der er mest spændende ved alt det her. Altså, jeg har kun fortalt det til mine efterskoleveninder. Hvis jeg sidder bare sådan tøster mit hår mega meget, fordi jeg er så nervøs. Altså, jeg er faktisk lidt bange for, at Mika kommer til at hade mig for det her, fordi han er ikke super meget for mine tattooer. Han har sagt, han gerne vil selv have en, jo. Det var så en fælles tattoo, jo. Men jeg tror, at han kommer til at synes, det er pænt. Ja, jeg er så nervøs. Det her er så den
tatue, Hanna skal have. Så er nuttet. Jeg dør. Så er den klar. Så er det færdigt. Det er bare super cool fint. Jeg sagde, det vil tage 15 minutter. Det bliver de længste 15 minutter i hele livet. Det sagde han ikke det sidste. Nej, men det er noget, jeg selv får tolket. Hanna tager AirPods 10, fordi hun er bange. I'm gonna put listen to music. Is that fine? Yes, okay. Go, Hanna! Woo! I'm not ready yet. I'm not ready yet. 2 seconds. Okay. Can you try just to do it a bit? Okay. Okay. Yeah. Okay, that's good. Okay. Just don't move, please. What? Move? I won't move. Don't move. Yeah. No. Yeah. Okay. Are you okay? Jeg glemmer bare min hånd. Åh, det er godt, ja. Thank you. Jenny, lige. Det var så Nej, men det var... Ja, det var ikke så nej. Hold da, go, Hanna. Wow. So pretty. Hej. Hej, så. Er du nervøs? Jeg er mere sådan nervøs for, om jeg får det rigtige sted. Det er lige det jo. Yeah. Det kan man ikke rigtig ændre sådan noget af. Lad os se, hvad der sker om baby her. Ja, jeg tror faktisk bedre, at vi kunne lide det her. Så vil det ikke bevæge sig så meget igen. Ja, det er det. Ej, det er så meget bedre, Jasmine. Ja, det synes jeg. Prøv at bevæge dig. Så bevæger den sig ikke så meget igen. Okay, det gør det. Det var lige en lille blad. Jeg kan ikke mærke det så meget. Jeg tror, det er værre på foden. Ja. Så er Jasmin's snart ved at være færdig. Den bliver god. Man kan faktisk lige kun 2 blade. Jeg føler slet ikke, det her gjorde ligesom første gang. Jeg ved ikke, om det er en tyndere streg. Yay! Ej, wow. Så smuk. Wow, I love it! Er det ikke flot? Jo, det er så flot. Han er pepjort. Jeg skal også lige have et touch-up af min fod-tattoo, som jeg fik 2 sommer siden. I kan lige se den. Walk my face. Ja, den er ikke. Ja, det gør mere. Yay! Ej, det var så meget bedre. Han har fået tæet hovedet. Sådan. Der er lige 5.000 bogstaver endnu. Hvad er der sker lige nu? Vi skal bare finde ud af, hvordan et F ser ud, basically. Jo, så det er okay. Nu tegner han på min fod med en kuglepen, og så finder ud af, om det ser rigtigt ud. Jamen lad os se, om det kan noget. Ja, yeah, I think that's better. Det ser godt ud. Shit, nu gør det ondt. Gør det ondt? Ja, nu gør det ondt. So nice. Much better. Nu har vi begge to en fodtattoo, Hanna. Og den her. Det er min yndlingsdrej. Tror jeg faktisk også. Jamen, jeg er blevet model. Hold da op. Han vil også lige have lidt billeder til ham. Jeg vil også have lidt billeder. Så godt. Og min tæer kommer til at bære på. Og mens Instagram, jeg ved ikke, hvordan jeg har det med det. High five. Hej. Woohoo. Hej, hej. Yeah. Thank you so much. Thank you. You're welcome. Bye. Bye bye. Bye bye. We will be back. We'll be back in 2 years. Bye bye. Okay, vi er hjemme på hotellet igen. Og jeg føler lige, at jeg skal vise min tatovering ordentligt. Look at this. So pretty. I love it. Jeg synes virkelig, den sidder et godt sted, faktisk. Og her ser I så min fod. Woohoo. Yeah. Hanna føler, at hendes tatovering ligner et røvhul. Min ligner altså lidt et numsehul. Ej, det kan du umuligt. Altså, den er så flot. Hej vlogge. Hej. Nu er vi kommet hjem igen efter en traumatisk oplevelse. Synes du virkelig, det var så traumatisk? Nej, men jeg skal lige vende mig til tatovering. Prøv at vi har fået en tattoo sammen. Sammen. Det er cute. Og jeg er stolt af dig, at du ikke brækkede dig ud over det hele. Ej, jeg føler, jeg var tæt på. Jeg stod standing, og nu skal jeg spise noget mad, så det er simpelthen, jeg brækker mig igen. Vi har nemlig købt en masse mærkelig slik og alt muligt andet. Det har vi tænkt os at gå igennem nu, sådan en tyrkisk taste test. Okay, skal vi bare starte med den her? Ja. Fuse team vandmelon. Med vandmelonsmag. Den er ikke virkelig tynd. Ja, den er virkelig tynd. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan smage vandmelon. Det smager af sådan en sunlolly smeltet ned med istid. Ej, nu får jeg det klamt faktisk. Ej, det har jeg ikke lyst. Den giver vi en 1 ud af 10. Okay, 1 ud af 10. Yeah. Hold da op. Så synes jeg, vi skal smage Kinder Joy. Har man dem her i Danmark? Det føler jeg altså ikke. Måske har man. Der er en lille ske med. Det er nuttet, det her. Se. Ja, jeg fik legetøjet. Ah, du fik legetøjet. Okay. Okay, skal vi smage? Du tager en blus først. Ej, det er svært. Hold da op. Ej, jeg får lidt kvælme med det. Okay. Ja, jeg gør faktisk også. Mmm. Det smager bare kinderæg, bare i en anden form. Okay, det ser meget chokolade. Mmm. Åh, det får meget chokolade til mig. Hvad siger du? Men jeg havde også noget mega chokolade, så jeg giver 3 ud af 10. Ja, det gør jeg også. Måske nogen, der godt kunne lide chokolade, vil nok sige 7 ud af 10. Så har vi de her mærkelige ting her, jeg ved ikke. Er det en donut? Jeg ved ikke, hvad det er. Der står Eddie på Frinkly. Jeg tror, det er sådan en kiksagtig. Skål. Åh, ej. Det er det kedeligste, jeg nogensinde har smagt. Basically skumpidus ovenpå en kiks. Shit, det er kedeligt. Ja, det kunne jeg ikke lide. 0,5 ud af 10. Okay, jeg giver den 1 ud af 10. Vil du bestemme noget hernede fra? Yes. Jeg kunne godt spise chips nu. Det er sådan nogle riskagechips med pesto. Det er lidt lækkert. Ej, det ser ikke ligesom pænt ud. Det dufter heller ikke så godt igen. Skål. Skål. Jeg tror, det vil være gode til tapas, måske. Med noget pesto til, eller hummus til, eller noget. Men jeg vil ikke spise det alene. Nej. Stadig giver det 3 ud af 10. Jeg giver den 2 ud af 10. Vi skal smage det her. Altså, er det sådan lidt cheesecake, måske? Ej, det her, det er... Ui. Skål. Skål.
Ja, det hader jeg. Er det rigtigt? Ej, okay, nu smager den sygt syntetisk. Det her, det bliver alt for sødt. Ja, det var det virkelig syntetisk. Jeg giver 0,2 ud af 10. Okay, jeg er faktisk med på den der. Vi har to sådan nogle her. Det er jo basically en vaffel. Isvaffel. Uden is nok, kunne jeg forestille mig. Ej, det ligner en isvaffel. Det er, prøv at se, så sjovt. Skål. Skål. Ud med det. Ud. Ej, hvor er det klamt. Ej, fy fej. 0,1 ud af 10. Jeg har faktisk lyst til vandmelonvandet nu. Ja, nu. Det kan være, at vi ændrer mening omkring, hvor mange point vi kan give den. Så har vi noget apple pie cookies. Det tror jeg så godt kunne være lækkert. Lad os se, hvad det kan. Skål. Skål. Det er meget fint. Lidt tør, ikke? Men det smager bedre end de andre småkager. Ja. Jeg vil nok aldrig købe det her ting. Det har jeg lyst til. 4 ud af 10. 3 ud af 10. Vi har lige 3 ting endnu. Der er sådan en her sag. Jeg har virkelig ikke lyst til at spise. Men det er fordi, det er sådan jello derinde i. Ej, gelé. Ja. Jeg ved allerede nu, jeg giver 0 ud af 10. Skål. Skål. Hvor er det klamt. Det smager sådan rådende bær. Ja, det er rigtig klamt. Jeg ventede på at løbe, du sagde det. Ja, 0 ud af 10. Ja, 0 ud af 10. Jeg vil skylde den med det her. Altså, det begynder at vokse lidt på mig, den her nu. Same, men den er for tynd. Den er måske ikke 1 ud af 10. Jeg vil nok give den her en 4 ud af 10, sådan. Så har vi en gourmet, et eller andet tærte-agtigt. Ej, det er alt for cute. Hvad er det her? Ej, Jasmin, det har jeg ikke lyst til at spise. Okay, jeg tager en lille bid, vent. Åh, smager bare kvinder. Jeg kan vildt godt lide. Det smager bare citronkage. 5 ud af 10. 7 ud af 10. Nej. Ja. Okay, men det er også den højeste, jeg har. Det sidste, det kan du lige præsentere. Jamen, det er et mærke, vi alle kender, Oreo. Men det er double fun. Og der er karamel og vanilje. Jeg er faktisk meget spændt på det. Det kan enten være genialt eller galt. Værsgo. Tak. Og skål. Skål. Den er meget fin. Ja, kan ikke super meget smage. Nej, den her vil jeg faktisk gerne villig til at give en 7 ud af 10. Jeg er enig. Jamen det var det. Nu skal vi ud og finde noget creme til vores tattoos. Og så skal vi finde noget mad bagefter. Det er lige om det bliver room service eller ude. Ja, vi ved det ikke endnu. Så fik vi købt vores cremer. Nu skal vi op og pakke. Og så skal vi bestille room service og se film også. Yay, og så går i seng tidligt, for vi skal op klokken 3 om natten. Kan jeg slet ikke overskue. Vi klarer den. Okay, min mor ved heller ikke, at jeg skulle have en tattoo i dag. Der er basically ingen, der ved det. Og vi fandt også kun på det hernede i Tyrkiet. Det var heller ikke noget, jeg super meget har gennemtænkt. Men jeg er stadig mega glad for den. Men jeg tænker lige at ringe til min mor og se hendes reaktion. Hej, Jasmin. Hej, mor. Hvad så? Er I kommet hjem? Vi rejser hjem klokken måske 3 i nat eller sådan noget. Åh, mand. Hvor er vi, Philip? Det er Jasmin. Kom lige få Philip med. Philip skal lige med. Hej, så. Skal I lige se noget sejt? Ja. Yeah. Ja, nej. Okay. Ej, jeg forestiller det. Nogle små blomster-agtige. Okay. Er den ikke flot? Jo, den er fin. Den er noget specielt sådan et symbol. Det er jo blomster, og mor hun kalder mig for hendes lille blomst. Jasmin blomst, ja selvfølgelig. Vi ses. Ja, hej, det godt, vi skal. Hej. Okay, det var virkelig en easy reaktion, men min mor har også en tattoo selv. Men de sidste er flot. Hallo. Okay. Thank you. Hello. Thank you. Wow. Det er så lækkert. Vi starter på en film, der hedder A Time to Kill. Den er rigtig god. Det er, hvad jeg kan huske. Jeg glæder mig. Mine læber ser så mærkeligt ud i det her lys. Hvad sker der? Ej, okay, det er mærkeligt. Vi smutter i seng nu. Klokken er blevet 11:07. Vi skal op om 3 timer. 3 timer. Og jeg kommer til at dø i morgen. Men nu vil vi sove. Vi ses klokken lort i nat. Hej, hej. Jeg er så træt, og nu skal vi bare stå op og komme afsted. Det er simpelthen lidt sødligt. Vi kan ikke engang gå i seng i Danmark endnu. Puh, altså, det er virkelig en kamp, det her. Det er virkelig en kamp. Ah, så meget kælde. Så er vi på vej. Hej. Hej. Jeg har det virkelig dårligt. Ej, har du det dårligt? Ja. Ej, jeg skal bare lige til mig sammen. Vi er kommet igennem security nu. Hanna får lige et slice pizza. Er den god? Den er meget god. Jeg har lagt noget god joking. Godmorgen. Klokken er 9:43. Endelig. Så jeg ligner jo et ord. Jasmin, ikke? Så vågner hun op lige pludselig, så siger hun til mig sådan, Hanna, kan jeg ikke bare ligge på gulvet? Jeg nåede ikke engang at svare, og så ligger hun så nede på gulvet, og så ligger hun der og sover. Det er sjovt, det er nogen sådan at se. Nej, der er andre, der klapper lidt. Hej, Hanna. Hej. Vi er på vej hjemme i metroen. Vi ses, Hanna. Hej. Så er jeg forenet med Mika, og vi er aftalt til, at han lige smutte ind og spise noget brunch. Og hvor er lige, hvor lækkert det ser ud. Meget spontan beslutning. Nej, det er sikkert ikke. Så er vi hjemme. Valide. Ej, klam. Hvorfor kan den have så lange ben? Hvad laver den? Den sådan strækker ud. Hallo? Hallo? Er det mor? Hej. Åh, du er mere mørk, end hvad jeg havde troet, du ville være. Åh, du er så
sød. Hej, Smukke. Og han er glad for at se mig. Ja, du er glad for at se mor. Nå, Mika. Ja, hvad? Ja, det kan lige hurtigt være med, hvis du okay. gider. Så jeg skal bare lige afslutte vloggen. Det har det meget fint lys. Nå, som I kan se, så er klokken 11:38. Ej, jeg har det super varmt. Hold da op. Det var flot, tak. Ja, tak for det. Kan du egentlig se noget anderledes med mig? Du har forladt din anden bryg? Nej. Nej, det har du ikke. Kan du spørge på min krop? Er du blevet brun eller hvad? Ja, blandt andet. Kan du spørge noget andet? Ej! Jasmin! Hvad laver du? Det har du slet ikke sagt noget om! Det er mega flot. Jeg er flink! Ej, det er virkelig... Nå, det er sådan en gang ting. Nej, au, au! Ej. Jeg har også fået tegnet den her fod. Nej! Endelig har du fået den tegnet op. Er den ikke flot nu? Ej, en god tattoo artist. Det ligner det printet på. Er den ikke flot? Er i chok? Sidder den godt der? Den sidder perfekt. Ah! Vi fik glad i går. Hanna fik også en. Hun fik en lille bums. Hanna fik den her. Ja, den er grim. Hanna, den er flot. Hanna synes, det lignede røvhul eller Converse-logo. Det var bare en Converse-logo på din fod. Men den er vildt flot. Hanna, den er flot. Gør det ondt? Nej, overhovedet ikke. Det var vildt dejligt. Lige der var det vildt dejligt. Ej, nu skal jeg jo også have en tattoo. Jeg tænker at få den på venstre, du kan få den på højre. Så når vi tager billeder bagfra, så kan du være med. Det ved jeg til gengæld ikke. Nå, men altså, tak fordi I så med i den her vlog. Det var hyggeligt. Tusind tak fordi I så med. Husk at købe vores uge. Du har ikke fået lur på endnu. 2 sekunder. Det er simpelthen svært at vælge, hvad jeg skal tage på i dag. Der er jo så gode muligheder. Okay, må jeg vælge det? Men jeg har taget det her på. Okay, det her vil jeg også vælge. Tjek dem ud. Shoot, vi har et link i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber også virkelig, I kan lide min nye tattoo. Hej!